Så er det i morgen. Krydset skal sættes, og borgmestrene kåres. I aften får partilederne sidste chance for at flytte din stemme. Velkommen til partilederrunden. Og velkommen til jer politikere her i studiet. Vi starter med et af de senere års store emner, nemlig udflytningen af offentlige arbejdspladser. I de 4 mindre kommuner, der er de meget ivrige efter at få tilført nye offentlige arbejdspladser. Det er meget dyrt, og erfaringen den er, at det har været vanskeligt at få medarbejdere med. Ja eller nej, vil I rykke arbejdspladser ud af Nuuk? Vi kan starte med dig, Sara Olsvig, formand Inuit Ataqatigiit. Jeg vil først sige, at det oplæg, der er kommet, det er jo kommet fra 3 borgmestre. Det er ikke kommet fra Naalakkersuisut. Naalakkersuisut, det tidligere Naalakkersuisut, har sat sig ned og få nogen til at regne på, hvad det vil koste at flytte 600 arbejdspladser. Og det giver ikke mening at skulle flytte 600 arbejdspladser. Det nuværende Naalakkersuisut undersøger 4 mulige flytninger af nogle uddannelser. Og jeg vil gerne lige desværre måske korrekse formanden for Siumut lidt, som jo også er formand for Naalakkersuisut, som sagde i den grønlandske udsendelse, at vi havde taget beslutning om at flytte 4 uddannelser. Det har vi ikke i Naalakkersuisut. Man undersøger konsekvenserne af en mulig flytning af 4 uddannelser. Og derudover vil jeg sige, lad os hellere flytte ansvarsområder fra selvstyret til kommunerne. Det er jo det, der var formålet med kommunesammenlægning, som vi skal videre med nu. Nu har kommunerne haft tid til at forberede sig, og vi ved også, hvad der skal flyttes. Så lad os hellere snakke om det, i stedet for arbejdspladser. For det andet vil også skabe arbejdspladser. Ja, fordi det vi kan slå fast, det er i hvert fald, at Doris Jacobsen, hun, der er naalakkersuisoq for uddannelse, har sendt en skrivelse til kommunen, hvor det fremgår, at der skal rykkes 4 uddannelser til de 4 øvrige kommuner, de 2 nye i nord. I hvert fald, hvis det bliver vedtaget i Naalakkersuisut. Men du siger, arbejdsområder, sagsområder skal rykkes fra selvstyret til kommunerne snarere end offentlige arbejdspladser. Randi Vestergaard Evaldsen, vil du flytte arbejdspladser ud af Nuuk eller ej? Fra demokraternes side, der siger vi nej til udflytning af 600 arbejdspladser. I stedet så vi vurderer, om fremtidens arbejdspladser måske kan etableres andre steder. Men vi har også fået lavet BDO-rapporten, da jeg sad som Naalakkersuisoq for finanser. Og en udflytning af 600 arbejdspladser, det kommer til at koste 1,5 milliard. Det er rigtig mange penge. Og hvis du regner det ud, så er det cirka 1 milliard per person per udflytning. Det er cirka 1 million, ja. 1 million, undskyld, ja. Og så der er nogle faktorer, der slet ikke er talt med der, så det handler om rigtig mange penge. Ja. Og så synes jeg også, at vi skal tage som eksempel Qanuq-flytningen, hvor besværligt det egentlig har været for at flytte den fra Nuuk til Maniitsoq. Der er ikke en eneste medarbejder, der er flyttet med, og så har vi tabt en masse ressourcer og kompetencer der. Og det er jo selvfølgelig rigtigt nok, men nu har borgmesteren godt nok lagt den her plan op med 600 arbejdspladser. Men man kunne starte med mindre. Nu er der lagt op til 4 uddannelser. Hvad siger du til den tanke? Jeg vil hellere have, at vi får erhvervsudvikling og de selvstændige i gang ude på kysten. Det er der, vi finder nøglen, og det er der, vi begynder at gøre samfundskagen endnu større. Vi kan ikke gøre samfundskagen større ved at tænke på det offentlige hele tiden. Vi skal tænke på de private og erhvervsdrivende. Dertil så vil jeg også gerne sige og spørge, om de overhovedet har været nede på Niunnarmiit eller Niarfik og snakke med lærerne dernede, fordi det har jeg. De vil ikke flytte. Nej, det er jo klart, men det kan jo godt være, at der er nogle elever, der skulle være i Qaqortoq, skulle det flyttes til, som være glade for, at de kom derned. Ja, men hvad så, hvis de ikke har nogen lærer til at tage sig af dem? Det er der, det hele ligger. Vi snakker hele tiden om selvstændighed. Hvis vi ikke kan uddanne vores elever godt nok til at blive selvstændige og til at tage ansvar for deres eget liv, så bliver det svært. Så begynder vi først at køre nedad. Og det mener jeg er en meget vigtig faktor at tænke over, før vi begynder at udflytte. Men frygter du ikke også, at nogle af de områder, der ligger uden for Nuuk, at de måske ikke kan få den udvikling, der skal til, hvis man ikke giver dem det her åndedræt? Jamen, jeg synes ikke, vi politisk opfra skal beslutte, hvor vi skal flytte hen. Vi har også nogle bestyrelser og armlængdeprincip, vi skal tage os af her. Det er meget vigtigt, at vi også tænker over det. Jeg synes igen, det er erhvervslivet og de selvstændige, der skal tage initiativet her. Hvis vi tager Halibut og Ilulissat som eksempel, som konkurrerer med Royal Greenland, prøv at se, hvor meget hellefisken er steget i pris. Det er der, vi begynder at generere nogle penge. Vi kan ikke generere penge offentligt. Tak for det, Randi Vestergaard Evaldsen, formand Demokraterne, og Kim Kielsen, formand Siumut. Hvad er Siumuts holdning til udflytning af offentlige arbejdspladser? For det første vil jeg lige ret, hvad formanden for Inuit Ataqatigiit lige siger. Februar måned er der blevet taget en beslutning. 4 skoler skal flyttes. Der er simpelthen blevet taget en beslutning om 4 skoler skal flyttes. Niunnarmiit til Qaqortoq, Qaqortoq til Niarfik, Sisimiut.
Jeg fik kunstskolen, Ja. Asiat, og hvad kalder man den her? KCI, socialrådgiver. Social op til Ilulissat. Ja. Og igen, det der, som borgmesteren de er kommet med det oplæg med de der 600 arbejdspladser, det var det foregående, eller de kom frem med det over til for det, og det hele. Og igen, der synes vi, der er lige det er et udspil fra dem. Ja. Og igen, vi har været så ind og kigge, og der er selvfølgelig diskussioner og det hele, og det bliver så meget økonomi og det hele. De vil jo rykke ombudsmanden til Norderlig og landslægen til Bernavik. Men igen, der er flere forskellige ting, som man kan gå ind og påpege, så jeg synes, det er måske hen i vejret og gøre det sådan. Det kunne man gøre. Det var jo dine partifæller, der kom med det. Det er lige meget, om det er mine partifæller eller hvem og det hele. Jeg synes, det er godt, at man har taget noget op, for det her. Vi har en Niver fik, hvor det så bliver nævnt for demokraternes formand, at lærerne de ikke vil flytte. Skal en lærer bestemme, hvor en offentlig institution skal være? Det synes jeg, det er lidt Men der er jo et kæmpe stort problem i Qaqortoq med at tiltrække uddannede arbejdskrafter. Det her, det er igen, når man så går ind og laver et større studiemiljø og det hele, så vil der måske være endnu bedre grobund for at få lærer. Så ødelægger man bare en uddannelse. Det tror jeg ikke, fordi de er også klar til at være med til at uddanne folk. Men det, der var lidt interessant, det er, altså, at du siger, I har truffet en beslutning om det. Mig bekendt sidder Sara Olsvig også i naalakkersuisut. Det er da rigtig uheldigt, hvis at der ikke er nogen overensstemmelse omkring det. Sara Olsvig, hvad har du at sige til det? Jeg tror, at Siumuts formand, det han taler om, det er, at han har drøftet på et møde i den politiske koordinationsgruppe det her spørgsmål. I naalakkersuisut er vi fuldstændig enige om, og det har vi også en pressemeddelelse og en udtalelse i pressen fra både naalakkersuisut for uddannelse og naalakkersuisut for kommuner, at vi skal undersøge, om de udflytninger, hvis de sker, ikke forringer kvaliteten af uddannelserne. Det er meget, meget centralt. Hvis vi for eksempel ser på socialrådgiveruddannelsen, så er det meget, meget vigtigt, at vi ikke på nuværende tidspunkt forringer kvaliteten af uddannelsen ved en flytning. Men derudover vil jeg så sige, lad os da se på de nye institutioner. For eksempel under det sagsområde, som jeg så sidder med, handicapcenteret, som skal åbnes i Sisimiut til efteråret. Det er en ny institution. Lad os tage dem og lægge dem nye steder. Det behøver ikke alle sammen at ligge i Nuuk. Men lad os lige vurdere rigtig grundigt, hvad det får af konsekvenser, både økonomisk og kvalitetsmæssigt i forhold til uddannelse. Det ligger jo også i det udspil, der er kommet fra Doris Jakobsen, at man skal gå ind og se på nogle ting, for eksempel behovet for kollegier osv., før man træffer en beslutning. Så det er lidt overraskende, at der er truffet en beslutning, vil jeg også sige. Her, det som der skal være, selvfølgelig skal det koste det penge at flytte nogle forskellige institutioner. Lige meget, hvordan og hvorledes. Det koster også penge, om de er her i Nuuk, eller om de er et andet sted. Men samtidig, her er der jo lige nu, for eksempel, de steder, hvor de er. Jamen stadigvæk igen. Hvad er det problemet her i Nuuk så? Er det ikke kollegiepladser? Men er det I har lige lavet en ny lov. Må jeg gerne tale færdig, eller vil du gerne forklare, hvordan jeg skal snakke? Det vil jeg gerne have at vide. Jeg vil gerne lade dig tale. Men... Okay, tak for det. Så med hensyn til kollegiepladser og det hele, der synes jeg, det er meget, meget vigtigt, at vi ude på kysten også sørger for, at der kommer kollegiepladser. Og vi går ind med de nye uddannelsesinstitutioner, når vi begynder at koble dem sammen, i stedet for at vi har delt dem, kobler dem sammen, sådan så du får et bedre, større studiemiljø og det hele. Fordi så kan du udvikle det endnu mere. Og for at køre videre i det spor, så er vi så også tvunget til at kigge på kollegierne. Vi har nogle gamle kollegier nede i Qaqortoq, Bamiut, fra 50'erne, 60'erne og det hele. Det er det samme i Qaqortoq, mens der er supermoderne her og andre steder. Vi skal ind og kigge på, hvordan kan vi gøre det billigt at få nogle kollegier? Kan det være igennem fonde, eller hvordan og hvorledes? Sådan, så vi kan i samarbejde med kommunerne sørge for at få et bedre miljø for de unge, som kan komme. Godt, der skal investeres kraftigt. Ja. Men det jeg også hører, det er, at der er lidt uenighed, men du siger, at I har truffet beslutning om de her 4 uddannelser. Udover det, hvad er Siumuts holdning så til videre at flytte flere arbejdspladser ud på kysten? Er det her sådan ligesom planen, eller er det første skridt? Nu her, lad os komme i gang, få den der til at kigge på de forskellige ting, hvordan og hvorledes vi kan gøre det, uden i godsøjne, at det er skadeligt for selve uddannelsen og det hele ved at gøre det. Ikke også? Vi skal kigge på, hvad er det for nogle flere forskellige ting, vi kan gå ind og gøre det ved. Og samtidig er der nogle ting, vi kan lave synergi ud af det. Vi har nogle forskellige offentlige arbejdspladser her også, der måske kunne være oppe i Sisimiut i forbindelse med Artec, med Arktisk Ingeniørskole. Sådan nogle forskellige ting, synes jeg, vi skal prøve at kigge på, hvor det får hen, vi kan få synergi, fordi vi mangler jo lærere rundt omkring. Men hvis de forskellige, der har de forskellige uddannelser inden for det område, de vil da også med glæde give deres viden videre, sådan så vi kan få et bedre
vidensgrundlag og Men i forhold til, hvorvidt at Siumut vil arbejde for at rykke yderligere arbejdspladser, offentlige arbejdspladser ud på kysten, der er jeg lidt usikker. Hvad var svaret til det? Her ved at flytte flere forskellige ting. Jeg synes, vi skal lige se, vi tager det stille og roligt og kigger hen ad vejen. Der kommer nogle nye arbejdspladser også i forbindelse med hjemtagelse af forskellige områder på et tidspunkt. Det skal jo måske også gå ind og se, hvor kan det bedst ligge henne. Ja. Er det så også inde i Naalakkersuisut området nu her og kigge på, hvad kalder man, landbrugsområdet, hvor vi har 3, der sidder her, men landbruget, det er nede sydpå. Er det sådan en mulighed, man kan snakke med kommunerne, I kan ligesom overtage de forskellige områder. Det er da sådan nogle ting, vi skal ind og kigge på, og det er da også meningen med hensyn til kommunesammenlægningen, at vi skal gøre det der uddelegere ansvar til dem. Ja, godt. Så der er I hvert fald enige i forhold til nyere sagsområder. Sten Lynge, Atassut, hvad er jeres holdning? Vores holdning er, at man selvfølgelig skal undersøge fordele og ulemper i form af, hvilke omkostninger det rent økonomisk vil have for samfundet, men også i forhold til kvaliteten. Husk på, at hvis vi kigger på det tilkaldte, hvor mange der blev flere i løbet af fra 2009 til i dag, bare alene i kommunen Rafik Sammarsor, der blev 400 flere tilkaldte. Og hvis vi bliver nødt til at tilkalde endnu flere for at kunne flytte områderne til uden for Nuuk-stederne, jamen så får vi et samfundsøkonomisk udkomme, der er negativt, og det kan vi ikke være bekendt. Det vi er enige med demokraterne i, det er, at vi skal gøre kagen større. Det vil sige, det midler man nu engang, for eksempel i forhold til det her 600 arbejdspladser, og det vil koste 500 millioner. Jamen, skulle man ikke hellere investere bare halvdelen i erhvervsudvikling, måske den her berømte vej fra Kangerlussuaq til Sisimiut og andre steder, hvor man kunne udvikle fiskeriet. Det er der, vi skal bruge pengene, og ikke til at flytte omkostningerne med det resultat, at vi ikke får noget positivt ud af det. Ja, og jeg skylder måske lige at sige til seere og lyttere, at Sten Lynge Atassut er med som formandsrepræsentant, da Siumut ikke føler sig helt så stærk på dansk. Kim Kielsen, jeg vil gerne lige lægge den over til dig. Sten Lynge, han siger, hvorfor skal vi bruge pengene på at flytte ting ud, når vi jo har rigeligt med ting, man kunne bruge de her penge på? Sten Lynge, han henviser til de 600 arbejdspladser. Den er blevet fejret af bordet. Vi har gået ind og kigget på nogle forskellige måder, som vi vil kigge på igen, og som jeg synes, det er vigtigt. Men den er jo ikke fejret helt af bordet. Du har jo truffet 4, der er 4 uddannelser. Ja, men igen, er det 4 ud af 600? 4 arbejdspladser? Nej, der er 4, hvad kalder man? Institutioner, sådan, ud af de 600 hvad der arbejdspladser. kommer af fysiske investeringer. Ja, det vil de jo gøre under alle omstændigheder. Selvom du har en fysisk skole her, så er du også fysiske kollegiepladser og det hele. Jeg ved udmærket godt, der er en skole hernede, der er fysisk, så det skal du ikke belære mig med. Der er også nogle rammer dernede i Qaqortoq, der er mulighed for at lave sådan. Og det er sammen med håndværkerskolen i Sisimiut. Ja. Det er der, og det er mulighed for at gå ud og så investere i at gøre det bedre. Og samtidig så synes jeg, vi har forskellige ting her i Nuuk, som vi også kan tage vare på her, ikke også? I Nuuk, i Sammarsor. Og dem skal vi tage vare på også ved siden af. Men samtidig så er der også de der forskellige, hvor du kan gå ind og så flytte, fordi de hænger sammen, den skole. 900 millioner fik, og 900 millioner fik ned sydpå, ned med den. Ja. Og det er sammen med håndværk op. Og det giver jo god mening. Men det, der også er interessant der, det er jo, at I har jo lige fremlagt og besluttet en ny lærlingelov, ikke, som der er i hvert fald på vej, og hvor at der bliver tvangslærlinge, hvilket også betyder, at mange fra Niunamiq-Niarfik, de formentlig skal til Nuuk og i praktik. Så risikerer man ikke at have en situation, hvor du skal bygge nye kollegier først i Qaqortoq, men så skal de stadig i praktik heroppe 3 gange om i året, hvor der også skal stå kollegieværelse til dem, så man egentlig bare skal have dobbelt. Nej, det er også muligt for at tage praktik andre steder i Grønland. Det er jo ikke ensbetydende med, at du kun skal have praktik i Nuuk. Men der vil være mange, der tager hertil. Stadigvæk igen er der mulighed for. Det kommer an på, hvordan og hvorledes du kan gå ind og dreje det. Fordi der står jo også i den der lærlingelov. Lad dem lige diskutere den færdig i Inatsisartut og tage en beslutning. Det kan jo være, at billedet bliver helt ændret. Men du har jo allerede truffet den anden beslutning, så der skal vel være en eller anden sammenhæng mellem de beslutninger. Men stadigvæk igen, Inatsisartut
tager en lovgivning, de får et lovgivningsforslag hen med hensyn til lærlingeloven. Den er ikke engang debatteret i Inatsisartut nu, og nu vil vi gerne have, at vi skal debattere den herinde. Naalakkersuisut har taget en beslutning og lagt den op til Inatsisartut. Værsgo. Det kan være, at den tager et helt andet billede den dag, når de har taget den endelige beslutning. Så lad os lige afvente den, og lad være med at tage den debat på forhånd herinde. Godt. Tak, Kim Kielsen, Siumut. Randi Vestergaard Evalsen, Demokraterne. Jamen, jeg synes, det er synd, at man skal snakke om at flytte arbejdspladser ud på kysten, når man i den grad kommer til at forringe kvaliteten af uddannelserne. Det synes jeg er fatal falliterklæring fra politikernes side. Jeg mener, at vi skal sikre uddannelserne her i Grønland for at få et stærkt samfund. Det er den måde, vi faktisk begynder at arbejde os hen imod selvstændighed ved at få et rigtig stærkt uddannelse, og så få stærke individer, som kan tage over i fremtiden. Derfor synes jeg også, at man skal tænke sig rigtig godt og grundigt om på det her område. Det er stadigvæk mindst 1 million per arbejdsplads, og hvis man snakker om 4 institutioner, så er det jo rigtig mange penge. Og som der også bliver sagt, så er der også det med praktikanter. Som det er i dag, så er der også flere, der rejser rundt på kysten. Det ved vi godt, men der vil blive en dobbeltadministration på det her, og det kan blive endnu dyrere for samfundet. Jeg synes, vi skal tænke os godt og grundigt om, før vi begynder at tage en politisk beslutning. Ja. Saolsvig, Inuit Ataqatigiit. Vi står nu og taler om ting, som besluttes i Naalakkersuisut. Ja. Lad os nu tale om det, der skal arbejdes med i kommunerne. Og det er her, hvor Inuit Ataqatigiit siger, nu er det blevet tid til, at kommunerne bliver så stærke, at der kommer så gode og stærke borgmestre, så gode og stærke forvaltninger i kommunerne, at kommunerne kan begynde at tage flere sagsområder fra selvstyret. Det er det, der er formålet med hele kommunesammenlægningen og strukturreformer, der er flyttet indtil nu. Kommunerne bad selv om, at man ventede nogle år i 2009, da kommunerne blev slået sammen, før de kunne begynde at tage sagsområder. Nu er vi altså der, hvor det kræver, at vi i de 5 kommuner, der bliver, får en så god forvaltning og en så god ledelse, at kommunerne rent faktisk styrkes til at tage de her sagsområder. Det er ikke nye sagsområder fra Danmark. Det er sagsområder, som ligger i selvstyret. Og vi kommer tilbage til det. Det lover jeg. Men vi vil også springe videre fra det her emne, for udsatte børn og socialområdet har været det helt alt overskyggende emne i denne valgkamp. Tilsynsrapporter fra selvstyret og rapporter fra børnetalsmanden har rystet landet. Selvom de sociale problemer er veldokumenterede, er samtlige kommuner tilsyneladende blevet overrasket over, hvor skidt det egentlig står til. Kan det være en overraskelse, og hvad vil I gøre for, at der ikke kommer sådan en overraskelse igen? Sten Lynge, Ataqatigiit? Jamen, fra Ataqatigiit, der går vi til valg på, at vi skal have bedre kontrolforanstaltninger fra kommunernes side. Socialområdet, det hører ind under borgmesterens ansvar. Ataqatigiit har i den her valgperiode kritiseret Kommunetrafik som så flere gange for at have svigtet socialområdet. Det vi gerne vil, det er, at vi skal have flere socialrådgivere, vi skal have flere socialarbejdere. Vi skal gøre området stærkere, fordi den dag en familie eller et barn har brug for hjælp fra kommunens side, og det henvender sig for at få hjælp, der er antallene hos socialrådgiveren så høje, at de venter op til 1 år, nogle gange længere tid, før at der kan ske noget reelt handling. Derfor går vi til valg på, at vi skal styrke socialområdet. Det er socialrådgiverne, socialarbejderne. Men hvis vi nu tager Sermersooq, som du nævner, hvad siger du så til, at de jo trods alt, de skulle måske lige vækkes, men har lavet en indsats og har lavet det her særlige tiltag for at gøre det mere attraktivt at være socialrådgiver i de mindre byer? Stiller det dig sådan lidt tilfreds? Eller? Nej, det gør det nemlig ikke, fordi der er for få normeringer på socialområdet. Den skal højere op. Det er ikke nok med, at du sender eksisterende medarbejdere på kurser, og du giver dem højere løn. Det skal have flere hænder. Vi skal have flere hænder på området. Men for at kunne dække de omkostninger, så skal vi jo skabe arbejdspladser. Og det har vi en løsning på fra Ataqatigiits side, hvor vi siger, at vi skal styrke arealmyndigheden. Det er der ansøgninger om arealer bliver behandlet, men der er for ringe rådgivning, og sagsbehandling er også for lang tid. Godt. Men vi går videre til Kim Kielsen, Siumut. Hvordan har du det med
at der ligesom har været en overraskelse i de 3 kommuner også, hvor der sidder Siumut-borgmestre. De er simpelthen blevet overrasket over de problemer, der er, giver de udtryk for. Jeg vil sige, det er ikke kun de steder, hvor der er Siumut-borgmestre. Nej, det er det ikke. Vi har lige haft Samsø, og det er det samme. Ja, men igen, det er overalt i landet. Vi har haft store problemer i samtlige steder rundt på kysten, både om det er en by eller en bygd og det hele. Og vi har bare den der med børnesagerne og det hele godt. 4.300 børnesager. Det svarer til, i morgen tidlig, så er der måske 13 elever, der kommer igennem socialkontoret og det hele. Så vi har et kæmpe problem, så der er en stor opgave, der skal løses inde på det sociale område. Og her, der går vi så ind og kigger på de sidste tal, som der blev fremlagt også. Vi har 56 uddannede socialrådgivere og det hele, og de har cirka gennemsnit omkring 90 sager. Så det er ret meget, og det er noget, det er tunge sager. Det er jo ikke bare ganske almindelig læsning. Nej, det er med mennesker at gøre. Mennesker med problemer, dybe problemer og det hele, som de skal ind og løfte. Og det er jo et stort område, og det er noget, der kan hurtigt brænde folk ud, og det kan føle dem hjælpeløse. Og så ude i de mindre steder, der er det måske en uddannet kontorassistent, der tager sig af de sager. Så hvordan og hvorledes skal vi få løftet den? Så jeg synes, det er godt, at børnetalsmanden har været rundt og på kysten, så vi kan se, at vi har store problemer. Og jeg synes også, det er godt, at vi ikke bare gemmer dem af vejen, men vi kan tage dem frem og diskutere og komme i gang. Fordi nu har børnetalsmanden været rundt og tilsynsenheden, men det virker jo lidt, altså der har været masser af historier om sociale problemer her i landet, men alligevel så virker det som om, at det er jo simpelthen udtrykt af politikerne, at det er overraskende for dem, at der var de her problemer. Hvad er det, der er gået galt, og hvad skal der til for, at man ikke får sådan en overraskelse igen? Jeg tror her, du har direkte i den der lovgivning, at du har som kommunalbestyrelsesmedlemmer i det hele også et ansvar. Du skal sørge for at køre efter den der når du ser sådan nogle forskellige ting. Jeg tror, det er den, man skal ind og håndhæve noget mere, fordi vi skal være mere med ansvarsbevidste eller sådan noget i den retning. Men jeg synes, vi skal kigge på, hvordan kan vi få løst de der problemer. Nu er de kommet frem. Nu skal vi finde en måde og så være med til at løse det på. Ikke også? Socialrådgiverne, de hænger ikke på træerne heroppe. Det er få, og igen, som Sten også nævnte, vi skal have flere. Der skal være nogle gulerød for at tage sådan nogle opgaver. Og det har man så gjort, som Masok har gjort. Men samtidig, det er jo ikke kun her. Det skal også gøres alle mulige andre steder. Ja. Men igen, forholdene, de skal gøres bedre for dem. Nu nævner du selv socialrådgiverne, hvor det også var på banen før. Du er jo selv ved at flytte socialrådgiveruddannelsen til Ilulissat. Frygter du ikke af en situation, hvor der er tilsyneladende meget stort behov for socialrådgivere, at du kommer til at svække uddannelsen, og der måske kommer færre og mindre kvalificerede socialrådgivere ud? Det, der skal gøres, det er også, som det er blevet nævnt før. Vi skal da ikke sigte for at gå hen og svække en uddannelse. Ja, selvfølgelig ikke. Det er ikke meningen. Men du siger, at du har truffet en beslutning, før der er lavet en evaluering af, om det svækker dem. Vi skal tage den der socialrådgiverne, vi har den der oppe i Ilulissat, lad den der samles på det sted. Hvis det kan lade sig gøre på den måde der, så lad dem gøre det. Og igen, hvor mange har vi under uddannelse inden for det område, socialområdet nu? Jo flere der er, jo bedre er det. Men selve socialrådgiveruddannelsen, jeg kan sagtens forstå Sara med tvivl, hvordan og hvorledes det skal være. Ikke også? Men vi må da finde ud af... Men det fremgår jo også af Doris Jakobsens skrivelse, at der ikke er lavet de her evalueringer endnu. Så derfor synes jeg jo også, at du går ind og måske tager lidt en risiko med den her uddannelse ved at sige, at der er truffet en beslutning om at flytte den, når der er et stort behov. Frygter du ikke, at det her det kan skade? Nu vil du jo gerne køre med den der frem og tilbage, når jeg kan syge, at tage det hele godt. Nu skal jeg nok tage det ansvar. Og igen, jeg flygter ikke fra et ansvar. Hvis jeg har taget en beslutning og været med til at tage en beslutning, så står jeg ved det ansvar, som jeg gør, og det hele. Så den diskussion, den kan vi tage den senere tid. Men samtidig, det med socialrådgiverne, vi mangler. Vi skal have flere ind, og vi skal være med til at løfte det. Det skal ikke være meningen, at en almindelig folkeskolelærer til dagligt hen i skolen, uden at bruge sin største tid på noget socialt arbejde, men hvor hun skal måske, eller han skal være med til at undervise, men vedkommende bruger det største tid som i gåseøjne, som socialt arbejde. Ja, tak. Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraterne. Jamen, jeg synes, det er rigtig godt, der er kommet så meget fokus på alle de sager, der er, og det er jo katastrofalt, som det ser ud i der. Vi har et politisk ansvar, og det største ansvar, det ligger også hos forældrene.
Der stiller jeg så også det store spørgsmål, hvor er forældreansvaret henne? Hvem er det, der har ansvaret? Hvem er det, der har fået børnene? Det er jo sådan set der, vi skal ned og grave, ned til problemet af kernen. Vi er taknemmelige for den store indsats, der også er gjort fra MIO, og jeg synes ikke, vi behøver at snakke om rapporterne mere. Nu skal der handling til. Vi ved, hvad vi skal gøre. Børnene, de råber efter deres forældre. Deres forældre ryger hash, de drikker. Og det går ud over børnene. Nu nævner du forældrene, og det må jeg sige, de bliver jo skældt ud generelt i den her. Men er det ikke også sådan, at kommunerne, hvad vi gør for at sikre, at de rent faktisk løfter deres del af opgaven og giver forældrene den hjælp, de skal have, som nogen altså har brug for? Nu skal jeg komme dertil. Der skal jeg nok komme til. Den vigtigste opgave, det er, at forældrene tager et ansvar. Så undgår vi en masse sager. Næste skridt, det er så, at vi får flere socialrådgivere, psykoterapeuter og psykologer til, som skal hjælpe de problemer, der er. Og jeg ved godt, at vi kan ikke bare lukke det ned, som det er nu. Vi skal ned til kernen af problemet, og det er via hjælp til børnene. Det første, vi skal have gjort, det er, at de skal have hjælp fra dag i dag. Der skal gå maks 3 dage, før de får hjælp, og det skal gå meget hurtigt. Og det er enormt vigtigt, at vi også får flere uddannede personer inden for det her område, fordi det er meget... Vi kan ikke være det bekendt. Det næste er så, der sidder nogle udvalgsmedlemmer, specielt oppe i Ræsøt, så har vi hørt, som ikke kommer til deres udvalgsmøder om de her sager. Så spørger jeg så, hvor er deres ansvar hen? Det er det politiske ansvar. Det er også omsorgsvigt, og det kan vi ikke være bekendt. Hvis man skal stille op til et valg, så skal man også have ansvaret til at tage sig af de sager, der er, når du sætter sig ind i et udvalg. Vi går videre til Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit, som jo også er naalakkersuisoq for socialområdet, for nyligt i hvert fald blevet. Hvad tænker du, der skal til for, at man ikke ligesom både får klaret den her pukkel, men også sikre, at det måske ikke lignende overraskelser ikke kommer i fremtiden? Der skal først og fremmest, som jeg sagde, nogle stærkere forvaltninger og nogle borgmestre, som på fuld tid varetager deres borgmesterhverv. Jeg er nødt til at sige, Inuit Ataqatigiit, vi tvivler ikke. Vi er ikke i tvivl om, at vi vil ikke forringe kvaliteten af hverken socialpædagogisk seminariumsuddannelser eller socialrådgiveruddannelsen ude på Ilisimatsarfik, eller de andre uddannelser, som er inde i det her spil, som bliver talt om lige nu. Det er derfor, vi ønsker, at det bliver grundigt undersøgt, hvad det får konsekvenser, hvis vi flytter uddannelser. Når det så er sagt, tilbage til kommunerne. Der har været kommuner, hvor man desværre ikke har levet op til det ansvar, man har, når man får indberetninger om omsorgssvigtede børn. Jeg ved godt, at mange borgmestre er blevet overrasket over de store byrder, der er på socialkontorerne. Jeg tror desværre, at vores socialkontorer oplever det som det normale at have så lidt tid til at tage sig af de enkelte sager, at man faktisk ikke kommer igennem sagerne og når til det forebyggende arbejde. Det er derfor, vi fra Inuit Ataqatigiit er gået i gang med et helt fuldstændig struktureret arbejde i naalakkersuisut, i Inatsisartut og i kommunerne og i bygdebestyrelserne, sådan så vi kan sikre, at der ikke bliver tabt nogen børn mellem nogle stole. Når der er foregået omsorgssvigt i en familie, så skal der ikke oveni foregå omsorgssvigt af kommunen. Vi har desværre set på baggrund af de her rapporter, lad mig tage kommunen Guadeloupe som eksempel, MIO indleverer indberetninger, 27 indberetninger, 6 af dem handler om seksuelle krænkelser af børn. Der går 3 måneder, så kommer ekstraordinært tilsyn fra naalakkersuisut til kommunen og opdager, at der ikke er dokumentation for, at der er handlet på de her indberetninger. Det viser, at der er en forvaltning, som ikke er stærk. At der er nogle ansvarlige, som ikke har brugt deres tid på det, de er der for. Og det er det, vi vil rette op fra Inuit Ataqatigiit. Der skal være stærke forvaltninger. Nu bliver der visket noget om sådan noget sorg over hjørnet. Jeg kan så sige, det man ser som forskel mellem de 2 kommuner, det er faktisk, at der handles prompte. Det gørs der også fra nogle af de andre kommuner. Så vi skal se på, hvad sker der, når der kommer indberetninger? Hvad sker der, når rapporterne kommer? Tak, Sara Olsvig. Tiden den går hurtigt, så du får lige en hurtig kommentar til den runde, Kim Kielsen. Med hensyn til det der, hvad man gør også. Der er jo begyndt med de der familiecenter, og man kan gå ind og så kigge på, hvad er det for nogen, der er de største byrder inde i sådan, hvad kalder man, socialsagerne og dem. Hvad er det for nogle familier, kernefamilier, som der er hårdest ramt? Er det sådan nogle, vi skal måske prøve at tage ud, og så prøve at så gøre det bedste for dem med at bruge alle mulige kræfter, alle mulige instanser på at få dem på rette op? Men hvorfor en stemme på Siumut, en stemme ude i kommunerne, der gør det, at det bliver bedre? For vi så i familiecentret i Uummannaq, der var sket et eller andet, der var gået galt i kommunen, så de ikke engang har slået stillingerne op, så der ikke er nogen ansatte der. Men stadigvæk igen, hvis du går ind og kigger på her, de forslag, der kommer her fra de forskellige kommuner og det hele, vi skal jo ind og kigge på,
da vi slog kommunerne sammen i 2009, der var lige pludselig 9 byer og nogle 30 bygder. Det er et svært regnestykke at få til at gå op. Og så hvis du har som en sorg med endnu flere, hvad kalder man ansat og det hele, det er anderledes. Du skal ind og kigge på, hvad er virkeligheden? Og det er også derfor, at befolkningen går ud og siger, at vi vil gerne have kommunen delt op, sådan så der kan være bedre styr på de forskellige ting. Godt. Og det er derfor, vi skal ind og kigge på... Tak for det. Sidste ord til denne runde, fordi nu skal vi videre til folkeskolen, som jo også er et af de allervigtigste emner for kommunerne. En af de udfordringer, der går igen, er niveauet i engelsk og dansk er meget lavt. Derfor kommer Frederik Olsen, Siumut-kandidat fra Ragada Kommunia, med følgende forslag. Vi skal ikke være bange for at tiltrække lærere udefra. Jeg synes, vi skal gøre i hvert fald en indsats for at tiltrække lærere fra eksempel Danmark eller Norge eller fra andre lande, således at vi kan få kvalifikationerne op. Nu kunne I ikke lige høre det herinde i studiet, men det, som Frederik Olsen foreslår, det er, at man skal hente læger udefra. Det kunne være Danmark, Norge og jeg tror, han nævner Canada eller et eller andet i den stil. Tanken er, at der skal nogen, der skal ligesom hentes ind som et ekstra supplement til de læger, der er for at sikre et andet læringsmiljø. Hvad siger I til den tanke, som Frederik Olsen kommer med her? Sten Lynge Adassut. Jamen, hvis det kan højne folkeskolen, så siger vi velkommen til udefra kommende arbejdskraft. Når det er sagt, så skal det ske ud fra den grundtanke, den gode skole, som hele tiden har været målsætning i det her, at vores kultur skal være det bærende, og så skal vi bygge på med andre sprog. Så om det er en underviser fra Danmark eller Norge eller fra andre nordiske lande, velkommen. Ja, godt. Randi Vestergaard Evaldsen, vi kan jo se, at Ilenia Fissuak har haft nogle problemer med at spytte gode læger ud, og det er særligt på nogle af de linjefag, hvor det er dansk og engelsk. Hvad siger du til den tanke her? Jamen, vi er meget åbne over for tanken. Vi skal have højnet niveauet på folkeskoleområdet. 70% af eleverne, der kommer ud, har ikke de bedste karakterer, og det skal vi have ændret her. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Først og fremmest vil jeg også sige, at vi skal selvfølgelig bruge de lærere, vi har i landet. Vi har mange dygtige lærere, men de skal også bruge deres tid og deres fag, som de har taget under uddannelsen, på deres fag, og de skal jo ikke gå ind og så være engelsklærer eller dansklærer, hvis de ikke har taget de områder. Så jeg synes, det er en rigtig god idé, hvis vi kan få løftet folkeskoleområdet på det her. Saulsvig Inuit Ataqatigiit. Det var da et frisk pust at se vælgermødet fra Sisimiut. Jeg synes, det er rigtig godt, at partierne der var enige om, at vi skal selvfølgelig have åbne døre over for at have folk, som kan komme og lære vores børn nogle andre sprog. Det er helt nødvendigt, at vores børn lærer 3 sprog eller flere. Fra Inuit Ataqatigiit siger vi, lad os styrke det grønlandske sprog, lad os styrke modersmålsundervisningen, og så åbne dørene for alle de mulige sprog, som børnene har lyst til at lære. Vi skal ikke ud og sige, at det ene sprog skal være vigtigere end det andet og komme før det andet. Vi skal have dem ligeværdigt, og vi skal opfordre, både som forældre, som lærere og som politikere til, at børnene har lyst til at lære andre sprog end grønlandsk. Det er det, der åbner dørene, og vi skal have åbne døre for samarbejde med andre lande, og også mod vest, mod Canada. Så rigtig god idé at få engelsksprogede lærere ind, som kan lære vores børn sprogene på en ordentlig måde. For vi ved, at vi har en udfordring med det, med de lærere, vi har. Men jeg vil så også sige, at vi har jo rigtig mange dygtige grønlandske lærere, og heldigvis en stor procentdel af hjemmehørende lærere uddannet i Grønland på vores skoler. Men lad os da endelig få andre ind, sådan så vi kan lære vores børn nogle flere sprog og holde dørene åbne, mentaliteten åben over for at lære andre sprog. Ja, Kim Kielsen, Siumut. Som jeg sagde før, så er det, en skolelærer skal undervise. Skolelæreren skal ikke være socialrådgiver eller socialarbejder. Så det er allerede fra hjemmet, inden de forlader hjemmet, de skal have de trygge rammer og det hele fra hjemmet. Det er der, vi starter. Og børnene, de skal være så motiverede, vi skal som voksen få vores børn, der er så motiverede, at de skal spise så hurtigt, at de ikke engang kan næsten nå at spise færdigt, inden de skal i skole. Fordi de glæder sig til at komme i skole for at lære noget. Så igen, de flere forskellige ting, der er på skolen, for at stimulere børnenes uddannelse og det hele, for at få dem til mere viden og det hele. Så selvfølgelig skal vi derinde og kigge på, hvad kan vi få af kræfter. Vi har forskellige aftaler, i Gallico-aftalen, i Titler-aftalen, men vi har aldrig draget anvendelse af dem. Der kan vi måske få nogle gæstelærer, og vores eget lærer kan vi måske spørge, om vi kan få, hvad kalder man, au pair, eller udveksling, eller hvad det hedder, sådan noget, på på den måde, ikke også? Ja.
Så du støtter op om Frederik Olsens tanker her? Jeg synes, det er en god idé, og jeg synes også, det er godt, fordi jo bedre vi kan få vores børn motiveret til at tage nogle flere forskellige uddannelser og det hele, og jo bedre vi kan give dem undervisning undervejs. I den sidste ende, så regner jeg så også med, at vi får bedre karakter i den sidste ende. Ja. Fordi igen, når der går omkring 900 ud af en folkeskole om året, så kan det ikke være rigtigt, at vi kun er omkring de 200, der har lidt papir og sådan noget der. Det skal vi have vendt om. Ja. Sten Lynge? Ja, det store sociale problemer kan folkeskolen ikke løse ved at ansætte flere lærere. Det vi har brug for, det er ikke at skælde forældrene ud for at svigte deres ansvar, som forårsager alt det her sociale problemer, også i skolen. Vi skal understøtte forældrene, vi skal uddanne dem til at blive bedre forældre, i stedet for at skælde dem ud i forbindelse med valgkampe. Vi bliver nødt til at igangsætte tiltag, der gør det bedre for dem at overskue det at være forældre, men sandelig også have det begrænsede kompetencer, de nu ikke engang kæmper med. Godt. Støt forældrene til at blive bedre forældre og sætte grænser for deres børn osv. Randi Vestergaard Evaldsen, du får sidste ord i den her runde. Jamen, jeg er helt enig med Sten. Det er også derfor, at vi fra Demokraterne vi har foreslået en forældreskole, netop for at forstærke forældre. Og det er også meget vigtigt, at forældrene tager et initiativ her til at gøre børnene bedre i skolen og forberede dem til at komme i skole. Når børnene kommer i skole, så er det ikke lærerne, der skal forberede dem til at forberede sig til at komme i skole. Det skal klares hjemmefra. Og det er derfor, det er så vigtigt, at forældrene begynder at tage endnu større ansvar. Det kan ikke passe, at når man kommer til forældremøde, så sidder der 5 forældre ud af 20 børn. Det skal vi have ændret på, sådan, så vi sidder fuldt. Godt. Tak for det. Og så, Sara Olsvig, så kommer vi til det emne, du var ved at tage fat på før. For en af tankerne med store kommunerne, det var jo, at de skulle overtage sagsområder fra selvstyret. Og det er altså ikke rigtig sket i nævneværdigt omfang i hvert fald. Hvad er jeres holdning til at lægge mere ansvar ud til kommunerne? Nu kan vi jo starte med dig kort, fordi du har næsten sagt det. Vi har jo spillet fallit, hvis det ikke er det, vi ender med at gøre, efter vi har sammenlagt alle de her mange kommuner. Nu får vi en struktur, som vi har en politisk enighed om, at vi bevarer, altså 5 kommuner. Og i de 5 kommuner, der kæmper vi fra Inuit Ataqatigiit for, at alle kommunerne får stærkere forvaltninger, stærke borgmestre, ligesom vi har her i kommunen Rafsatnersoor, hvor man har evnen til at se fremad, hvor man har evnen til at lave strategier og have visioner for, hvordan man vil udvikle kommunen. Her er en af de sagsområder, som vi skal have særlig fokus på fra alle kommunerne. Det er bygge- og anlægsområdet. Når vi har fået nogle stærke forvaltninger, som vi får, hvis man får Inuit Ataqatigiit ind i kommunalbestyrelsen, og særligt hvis vi står i spidsen for kommunalbestyrelserne, så skal vi overtage ansvaret i kommunerne for bygge- og anlæg. Vi skal ikke sidde og lave dobbeltadministration, når det gælder bygning af skoler, plejehjem eller alderdomshjem eller boliger til personer med handicap. Vi skal have det et sted, og det er i kommunerne, sådan så man kan få gang i de ting, der skal bygges, uden at det skal igennem Inatsisartut og flere processer, før man går i gang. Men det kræver altså, at man i kommunerne opper sig, særligt i de kommuner, hvor forvaltningerne har kørt dårligt. Ja. Og det er vi nødt til at have fokus på nu, og det er der er brug for stærke forvaltninger. Det kommer vi også lige tilbage til. Sten Lynge, hvad er din holdning, og Adasuts holdning? Jamen, det er Adasuts holdning, at selvfølgelig skal ansvarene ud til kommunerne, men som Sara også siger, vi går til valg på fra Adasut at gøre for eksempel teknisk forvaltningerne meget stærkere i forhold til det muligheder, borgerne allerede har i dag, også virksomhederne. Det er meget begrænset, fordi sagsbehandlingstiden er for lang, og der stopper en masse gode initiativer, netop fordi sagsbehandlingerne gør, at bankerne det bliver utålmodige, og investorerne, vi skal gøre... Så det, hvis vi lige skal prøve at gøre det lidt mere konkret, så handler det om for eksempel, hvis man vil bygge en fabrik eller... Ja, bare boliger. Det tager alt for lang tid i dag. Den enkelte borger venter alt for lang tid. Det får alt for en ringe rådgivning. Det skal have en bedre rådgivning. Virksomhederne skal også have en hurtigere sagsbehandling, sådan så vi kan få tingene til at komme i gang. Pengene ligger potentielt hos borgerne i dag. Det er administration, der er for svag i dag. Ja, Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraterne. Først og fremmest så vil jeg sige, at Demokraterne også er for, at ansvarsområderne bliver flyttet til kommunerne. Men vi gør det ikke for enhver pris, det vil jeg gerne slå fast. Folkeskoleområdet, det sejler. Socialområdet, det sejler. Hvorfor i alverden bliver det ikke løftet, før man begynder at snakke om og uddelegere andre ansvarsområder. Ja. Jeg synes, det er lidt det samme som, når vi snakker selvstændighed. Vi vil have selvstændighed, men vi har ikke engang gjort selvstyret til en succes nu.
Så der er nogle ting, vi skal tænke grundigt over, før vi begynder at beslutte sådan nogle her ting. Vi skal have områderne på plads. Det skal ikke være på bekostning af samfundet. Men det, jeg hører dig sige, er egentlig, at du er enig med Sara i, at det kræver nogle stærke administrationer at gøre det her. Det gør det helt sikkert, men som det ser ud nu skal vi til at arbejde i 5 kommuner. Jeg vil være ærlig og sige, at der kommer ikke til at være nogen udflytning af ansvarsområder her i den nærmeste tid. Vi har 5 kommuner, vi skal arbejde med, og der står i loven, at når alle kommuner kan løfte opgaven, så kan vi flytte ansvarsområderne. Det vil jeg komme tilbage til. Kim Kielsen, Siumut, hvad er jeres holdning i forhold til udflytning af ansvarsopgaver til kommunerne? Det er et dejligt smiltord på glæberne der, vil jeg sige. Vi startede jo selv med de der forskellige projekter allerede dengang med sammenlægning af kommunerne. Det er jo os, der kørte det. Og selvfølgelig har der været nogle forskellige opgaver, som der blev nævnt fra Demokraternes formand, at der er nogle, der ikke lige er løftet ordentligt. Men vi skal også huske på, hvis du går ud og tager nogle forskellige områder inden for uddannelse eller skolen, så sætter man forskellige retningslinjer for Inatsisartuts side, og ligesom bebyrder kommunen på nogle forskellige områder der. Så der har været lidt forskellige ting, der ikke er blevet løftet, og som der bliver sat begrænsninger på. Men som Inuit Ataqatigiits formand siger, ikke også, at der er stærk borgmester her, som er sorg og det hele. Der er stærk borgmester over det hele, vil jeg sige. Og igen, fremsynede borgmester, det er også over det hele. Men som hun nævner her... Der er jo ikke stærke resultater ikke også, over det hele. Som der bliver nævnt her, så siger hun så, ikke også, der er fremsynede... Jamen, så vil jeg så sige, nogle fremsynede borgmester kan man godt sige, som er sorg med hensyn til det der Sior-projekt. Der vil jeg sige, det er fremsyn måske med dukkede briller, fordi der er mange forskellige ting, som ikke er blevet, tilvejebragt endnu. Så det synes jeg, at vi skal ind og kigge på. Med hensyn til udflytninger af de forskellige opgaver, der er jo, dengang i 2009, man gik det der aftale igennem, så er det jo på den 37 sider, så er der anbefalinger, hvad man skulle gøre, og hvad er det for nogen, der skal gå over til kommunerne. 37 sider fyldte den der reformfidus fra kommunesammenlægning, hvor den ene halvdel på den ene side er dansk, og hvor den ene er på grønlandsk. Og det er omkring cirka rundt regnet, måske 100, man gerne vil have anbefalet, at de skulle flytte. Så den periode, der er gået fra 9 frem til nu, der er for få, der er overgået. Men igen, der er blevet påpeget, at der er nogle af opgaverne, som der er overgået til kommunerne. Hvorfor har vi så ikke mulighed måske for at snakke med dem? Skal vi gå ind og tage nogle opgaver tilbage, og så ikke få over? De skal jo tilpasses efterhånden, fordi nu er der alligevel gået 8 år. Men du har jo indrigsområdet og formand for naalakkersuisut, så det er jo i høj grad dig, der sidder med magten inden for det her til at kunne lægge dem ud. Hvorfor er det er svært? Jeg synes, du skal lige følge lidt med i politik her og så. Indrigsområdet, det er hos en anden minister. Nå, det er blevet flyttet. Ja. Så det er sådan, vi er nu, ikke også? Godt svar igen. Godt, men jeg vil gerne lige gå tilbage til noget af det, Randi hun sagde. Fordi princippet i den her kommunalreform, der var, det er, at hvis man skal lægge et sagsområde ud til kommunerne, så skal man lægge det ud til samtlige, nu er det så 5 kommuner, og de skal alle sammen kunne løfte. Med den nye opdeling af Suisup Kommunia, risikerer man ikke at sætte den her udflytning på standby, fordi det jo er måske vanskeligt for de nye administrationer at kunne løfte det samme som for eksempel landets folkerigeste region, Sermersooq. De har jo lidt flere penge at gøre med. Randi Vestergaard Evaldsen. Det kommer vi helt til. Vi kommer til at stå standby. Det vil jeg være ærlig at sige. Jeg vil ikke narre nogen af befolkningen. Jeg synes, det er selvfølgelig ærgerligt, men der er nogle kompetencer, vi kommer til at miste her. Igen så er det de der store driftfordele, vi også kommer til at miste her. Så jeg synes sådan set, at man skal tænke sig rigtig godt og grundigt om, før man begynder at snakke om udflytning af arbejdsopgaver. Fordi som Sten Lynge han også siger, der er nogle områder, der allerede sejler på teknikområdet. Når man skal ud og søge arealtildeling til boliger eller andelsboliger, det tager meget lang tid. Det er de der opgaver. Lad os lige løfte de der opgaver, før vi begynder at snakke om udflytning. Det er meget vigtigt at prioritere her, frem for at så begynde at love noget politisk. Ja, Kim Kielsen. Her, det er jo heller ikke forbudt at mellem kommuner og tage en servicekontrakt med hinanden. Det er jo heller ikke forbudt til at løfte forskellige opgaver. Hvis de går ind og siger, jeg kan desværre ikke løfte den her opgave, så jeg vil gerne have, at I hjælper os med at løfte den der specielle opgave her, fordi I har de kompetencer. Den mulighed, den er der også.
Men hvorfor splittede man så kommunerne op her, eller Rajasø Kommune op, hvis tanken er, at de bare skal til at få udliciteret opgaverne til Sermersooq eller Regatta? Her, det er jo direkte efter folks ønske, at man er gået ind og kigget på det. De har gået ind og sagt, hvis du tager Ilulissat, der er lang vej op til Qaanaaq. Der er lang vej op til Siorbaluk. Der er lige så langt i dag, som der var før opsplitningen. Nej, her, det vil jeg ikke sige. Det er der ikke. Der er mulighed for at kigge på, hvordan og hvorledes opgaven, der er færre, de skal kigge på. Ja. Der er færre steder, de skal kigge på. De har ikke de der 8 byer og 34 bygder. Og det er også færre penge til at lave en administration med, så det bliver jo sværere. Her, du går ind og kigger på færre penge, men de har måske muligheden for at få forskedet til at få det øget og det hele. Og så kommer jo flere penge i kommunekassen, fordi der er færre, der skal ind og løfte den anden opgave. Der er jo helt sikkert masser af økonomiske muligheder i den region, men der er jo også helt entydigt meget, meget lavt uddannelsesniveau. Hvordan hænger det sammen med, at man skal lave en stærk administration der? Her, du skal gå ind og kigge på, hvordan du kan gå ind og løfte de forskellige opgaver. Selvfølgelig er det ikke taget en beslutning fra Naalakkersuisuts side og Inatsisartuts side for at gøre en kommune svag og det hele. Vi skal selvfølgelig ind og kigge på, hvordan kan vi udvikle den, og vi skal også understøtte den. Men der er jo taget en beslutning for at tækkes den folkeafstemning, man fik lavet deroppe med Hui og Sving. Det er jo det, man har gjort. Man har jo ikke været inde at se på, hvorvidt at det her det bliver stærkere eller ej, fordi der er rimelig entydige udmeldinger om, at det her bliver en to sværere kommuner, ikke? Det bliver muligheder for at få udviklet den kommune, begge kommuner, til det positivt også. Vi skal gå ind. Det her med at kigge sort altid på forskellige ting, det synes jeg, det er ikke værdigt, fordi nu skal de have en mulighed for at komme i gang, de kommuner, til at køre videre og til at starte op. Og den mulighed, den får de nu for at køre videre. Ja. Og den synes jeg, at vi skal sørge for, at den respekterer det valg, som borgerne ønsker. De har fået at vide, selvfølgelig kommer det til at koste jer mere, de forskellige ting. De har fået det at vide. På trods af, at de har fået det at vide, så har de taget den beslutning. Tiden den løber fra os. Sten Lynge, vi skal også lave en kommentar fra dig til det her. Tak skal du have. Jeg skal lige knytte en lille kommentar til det her. Nærdemokrati, det betyder meget, og det koster. Demokrati, det koster. Og det gør det i den her sag, at man bliver nødt til at dele den store kommune op i 2. Når det er sagt, så, hvilket vi er meget inde i, nærdemokrati, det må vægtes højere her. Når det er sagt, så er vi rørende enige, demokraterne og Atassut, at vi bliver nødt til at styrke gældende administration i forhold til gældende ansvar, før vi leverer andre opgaver ud til kommunerne, fordi vi kan gøre kagen endnu større i dag, bare med de eksisterende muligheder, vi har, når vi har gjort administrationen stærkere. Og realmyndigheden, det vil gøre underværker, og det er det, vi går til valg på fra Atassut side. Ja. Så Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Jeg vil bare sige i forhold til Rajasø Kommune, ja. Det er rigtigt, at den folkeafstemning, den var ikke efter vores mening godt forberedt. Man vidste faktisk ikke som borger i Rajasø Kommune, ja, hvad det præcis ville få af konsekvenser. Men nu er der taget en beslutning om at dele, og fra Inuit Ataqatigiit er vi fuldstændig klar til at tage et ansvar i Rajasø Guyaatleq, altså syd, og i Rajasø Nord. Der er det, at vi har nogle helt klare planer, særligt i den sydlige del, som jo står, som I siger i medierne, til at stå svagest af de 2 kommuner. Helt klare planer for, hvordan vi så skal udvikle, hvordan vi skal tiltrække investeringer, hvordan vi skal sikre, at erhvervslivet styrkes. Og der er også et grundlag. Vi har en god erfaring fra at have ledelsen i RCIAT. Mange af bygderne i området har vi haft ledelsen i en lang række år. Vi har en god erfaring i netop Rajasø Guyaatleq for netop at skabe fremgang i de byer. Og det er den erfaring, vi vil trække på, hvis vi får muligheden for også at lede den kommune fra i morgen af. Det er meget, meget vigtigt, at vi ser særligt på de 2 kommuner, for det er helt rigtigt, hvad du siger. De kommer til at have det hårdt, også i forhold til at have uddannet arbejdskraft. Og derfor må man i de kommuner koncentrere sig 100% om sit borgmesterhverv. Man må koncentrere sig om at styrke forvaltningerne, så man ikke har arbejdsplads eller stillinger, som ikke bliver besat, så man ikke har alderdomshjem, hvor der ikke er en eneste faglært til at tage sig af de ældre. Det er nogle ting, der skal rettes op, og som Inuit Ataqatigiit er helt klar til at rette op på. Tak for det, så Olsvig. Så slutter vi den her runde og går videre til spørgsmålet om, hvad for nogle strategier, der har ligget bag ved jeres valgkampe, og hvorfor det er, I har gjort, som I har gjort. For helt overordnet har I jo nok haft forskellige strategier for valget. Og hvis I skal pege på et område, som har været særlig vigtigt for jeres parti,
Hvad er det så for net, Sten Lynge Adassut? Jamen, det er at have et sammenhængende politik inden for det ansvarsområde, kommunerne har. Det vil sige, at vi vil gerne gøre kagen større ud fra de givende rammer, vi har. Bare ved at effektivisere den, for eksempel, som jeg hele tiden taler om, det er effektivisere og forbedre servicen fra den tekniske forvaltning, så kan vi gøre kagen større og bruge overskuddet. Bedre drift af og så kan vi gøre sociale områder stærkere ved at ansætte flere socialarbejdere. Godt, tak for det. Kim Kielsen, Siumut, hvad er jeres vigtigste område at kigge på? Uddannelse, infrastruktur, jobs og boliger. Det er meget store områder, vi skal gå ind og kigge på. Du kan ikke bare tage et enkelt punkt og gøre sådan. De hænger sammen. Det er helt politik, vi taler om det her, og det er også det, de er gået til valg på. Du kunne i hvert fald og samtidig er det så meget vigtigt, at vi fra Siumuts side påpeger, her de demokratiske spilleregler, de skal følges og lave samarbejde, og det er også vigtigt for hver en borger heroppe at bruge sin demokratiske ret og gå hen og stemme. Fordi det kan ikke være meningen, at til kommunalvalg, at der kun er cirka 60%, der går hen og stemmer, og så bagefter de 40%, der ikke har været hen og stemme, det er dem, der står og råber højst og gør alt muligt. Gå hen og stem. Vi har brug for jeres stemme. Det er sandt. Hvis man vil have retten til at brokke sig, så skal man ned i valgboksen. Sådan er det. Hvad er jeres vigtigste områder at kigge på? Vores vigtigste områder, det har været de socialsager, der ligger, og så folkeskolen. Hvis vi får løftet dem, så bliver vi et meget stærkere folk. Dertil så vil jeg også gerne sige, at erhvervslivet, de selvstændige og innovation har været en stor del af opgaven, fordi vi netop skal gøre børnene klar til at tage en kompetencegivende uddannelse også. Så det er ligesom Kim han siger, der er sammenhæng i tingene, og det er meget vigtigt, at vi får løftet socialområdet og folkeskoleområdet, som er ved kommunerne nu. Ja, tak for det. Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit vil styrke nærdemokratiet. Det er en af de ting, som er svækket mest efter kommunesammenlægningerne. Det vil vi gøre ved, at bygdebestyrelserne får flere kompetencer og rent faktisk får midler at administrere. Vi har haft bygder i dag, hvor bygdebestyrelserne ikke engang kunne købe en skovl. Vi har haft bygdebestyrelser, hvis referater ikke engang er kommet til kommunalbestyrelserne i nogle af kommunerne. Vi er glade for at se, og vi er rigtig stolte af, at i kommunen Rafsandersov har man rent faktisk taget sig af bygdebestyrelserne. Man har også oprettet lokalråd i nogle af kommunerne. Det skal vi have i alle kommuner. Det er også den vej, vi skal for at sikre, at den erhvervsudvikling, som vi har brug for i både byer og bygder, at den også kommer til at blive virkelighed ved at inddrage, ved at give kompetencer, ved at sige, at vi skal snakke med jer om, hvad skal der udvikles, hvad vil I udvikle, de mennesker, der bor i de specifikke byer og bygder. Og så hænger tingene jo sammen. Det vil jeg gerne lige sige til demokraterne. Folk skal også have et håb om, at der er et job. Folk skal have et håb om, at når de kommer ud af misbruget, jamen, så kan de gå et sted hen og få et job og få den faste tilværelse, at man har et job at stå op til. Det er derfor, vi kæmper rigtig hårdt for i Tasiilaq, at vi får en ny fiskefabrik, ny indhandlingssted, at vi i Qaqortoq også får et produktionsanlæg, sådan så man kan producere nogle af de fødevarer, der er. At vi sikrer, at der i Bærmiut kommer produktion af vand. Godt. Tak, Sara Olsvig. Du får lige en kort kommentar til den. Tak skal du have. Og igen, det er fuldstændig... Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraterne. Tak. Det er fuldstændig forkert at beslutte politisk, hvor man skal have et indhandlingssted. Vi skal skabe rammerne og de rette vilkår. Så er det erhvervslivet og de selvstændige, der skal udfylde rammerne. Jeg synes, det er fuldstændig forkert at så gå ud og så sige, at vi skal have et indhandlingssted der, fordi vi politisk bestemmer det. Tak til det. Den lader vi lige ligge. Og jeg går tilbage til dig, Sara Olsvig, fordi Inuit Ataqatigiit har jo den her gang valgt at melde ud klart, hvilken kandidat I stiller op med til borgmesterposten. Hvorfor har I valgt at gøre det på den måde? Vi har en fantastisk borgmester i kommunen Rafsandersov, som er klar til at arbejde videre i de næste 4 år. Så har vi nogle andre kommuner, hvor vores kandidater har valgt at pege på en kandidat. Det gør de, fordi de kommuner er det meget, meget utydeligt, hvem der rent faktisk er borgmesterkandidater, også fra de andre partier. Ved at sætte navn på, så er de sikret, at vælgerne i morgen, når de sætter deres kryds, så ved de, hvad de får, hvis de stemmer på Inuit Ataqatigiit. Men jeg vil lige sige, at alle kommuner har vi stærke kandidater, som er klar til at tage ansvar. Fordi det er jo lidt en modsætning til blandt andre jer i hvert fald, Kim Kielsen, hvor at I har jo et princip med, at den, der får flest stemmer, er borgmesteren. Hvorfor vælger I at gøre det på den måde? Her. Det er demokratisk spilleregler, der er sådan. Det er at respektere demokratiet. I stedet for, at vi går ind og siger, at vi har vedkommende der. Hvis vi så har en genial politiker, der under valgkampen kommer med endnu flere input og det hele,
Hvorfor skal muligheden så ikke være vedkommende der? Ja. Det er det demokrati. Det er så med hensyn til, hvor man siger, at man har en rigtig stærk borgmester her, som man så. Vi har sgu da også stærk borgmester i Rejsuit og Sisimiut og alle de andre kommuner, ikke også? De andre Guæsler og Krikra. Det er de forskellige steder. Vi har da også stærke kommuner. Ja, men igen, rammerne til at sige, at man er en stærk borgmester. Der er også svagheder på de forskellige borgmester, som I kan påpege. Men jeg synes, det er vigtigt, at når vi går til valg her i morgen og går hen og skal stemme, så er der Siumut-kandidater, der er klar til de forskellige poster, om det er en borgmesterpost, om det er noget andet post og det hele. Men der er også for de andre partier kandidater, som der også er emner til forskellige ting. Men det vigtigste er, at vi samarbejder, fordi det er de 56.000 mennesker, vi stadigvæk snakker om her i Grønland, deres fremtid. Og der er jo ikke så mange mennesker, så de her borgmesterposter, de bliver jo af og til uddelt med ganske få stemmer til forskel. Det var 15, der stemte flere på Jørgen Væver i stedet for Simon Simonsen sidste gang. Og kunne du ikke frygte, at når I vælger, at det bare er frit valg, eller den, der får flest stemmer, at det så udvikler sig til en popularitetskonkurrence, og hvor at folk ikke tør træffe hårde beslutninger og frygt for at blive straffet næste gang? Her, det frygter jeg ikke, fordi der er også sund fornuft i den vælger, der er. Dem synes jeg, vi skal respektere. Vælgerne, de er ikke dumme. Det er sunde mennesker, sunde fornuftige mennesker, der går hen og stemmer på giver deres vigtigste kryds, demokratiske ret til at gå hen og gøre det der. Og igen, så vil jeg så sige igen, vi skal opfordre alle til at gå hen og drage nytte af den. Ja. Fordi det er vigtigt, fordi et samfund, hvis ikke du gør det, drage nytte af det der, hvor står vi så hen til sidst? Sandt. Sten Lynge, ja, jeg vil gerne sige, at vi fra Dessuts side er åbne. Vi lader det være op til de lokale foreninger at beslutte, om det skal have en borgmesterkandidat. Også i forhold til andre partier. Og her i Sommersår, der har man ikke taget stilling til, hvilken af borgmesterkandidaterne, men vi vælger også fra de andre partier. Det må forhandlingerne vise, og det gælder lige så meget andre steder, men i forhold til Red Kommune, der har vi Sivert K. Heilmann fra Dessuts, som den lokale forening mener, at han er bedst egnet, og derfor har det også den indstilling, at det vil have ham. Kæmpe for ham som borgmester. Ja. Godt, Randi Vestergaard Evaldsen. Nu har I jo rent faktisk i Demokraterne i Sammasok valgt, at I vil bakke op om Asii Chemnitz Narup, IA, til borgmester allerede på forhånd. Hvorfor har I valgt det? Det vi har sagt, det er, at vi gerne vil samarbejde med IA igen. Det kommer jo også an på en forhandling, hvordan det hele kommer til at være. Men vi vil gerne indgå i et samarbejde med IA igen. Det er vigtigt, at vælgerne og stemmerne selv vælger, hvem de vil have som borgmesterkandidat. Ja, nu skal jeg lige være helt sikker. Kan det være, at vi står efter valget i en eller anden situation, og måske har Martha Lund Olsen fået et rigtig godt valg, og I så bliver ligesom overvundet af hendes charme og vælger at gå den vej? Det vil jeg sige nej til. Vi har et meget godt samarbejde med Asii og Company her i Gumunraf Sommersår, og det var også det, jeg sagde i den grønlandske del. Jeg har 100% tillid og tro til Kim Kielsen, men der er også en anden fløj i hans parti, som er en løsgående missil, jeg ikke kan stå til baggrund for, som jeg som partiformand har taget konsekvensen af, og så siger nej tak til et samarbejde, og så siger jeg tak til Asii. Ja, godt. Kim Kielsen, du markerede også lige. Ja, her med hensyn til det med borgmester og det hele, jeg synes, det er meget, meget vigtigt. Lad os se valgresultatet først, og så lad os komme videre derfra, fordi på forhånd at gå ud og sige, nu er det hende, og nu er det ham, og nu er det den, der skal være borgmester de forskellige steder. Jeg synes, det er at ligesom ikke respektere vælgernes dom. Men er det ikke på den anden side også meget ærligt at sige, der er varedeklaration på os, en stemme på os? Det er faktisk, der bakker vi op den her vej. Vi finder ikke på at gå den anden vej. Vi bakker op om den her person. Er det ikke en meget ærlig måde? Her igen, hvad så på den anden side? Demokraterne, hvis de får et supervalg her, og det er lige pludselig er dem, der er det største parti og det hele, så er det jo billedet også hen at ændre. Og igen, med hensyn til med borgmester og hele de der forskellige projekter, der har været her, Siorsiorfik-projektet og det hele, hvor man så bliver nævnt, at der ikke er sket noget de sidste mange år, hvor Siumut har siddet ved magten. Jeg synes bare, at hvis man er en superborgmester her, så burde man også gå op på selvstyrets tårn og kigge rundt og se, hvad fanden, når jeg kigger mod syd, når jeg kigger mod nord, når jeg kigger mod øst, når jeg kigger vestover, ikke også? Der er mange ting, der er sket under Siumuts ledelse,
sammen med IA også. Og det synes jeg også, det skal man også lige respektere. Fordi de tidligere år, de kan svine mig til de der år, jeg har siddet. Det er jeg glad for, hvis de gør det. Men igen, at bare kigge videre og give nogle andre skylden, som der ikke kan svare for sig, det er ikke sundt. Jeg synes, det er under al kritik på den måde. Så derfor synes jeg, at jeg skal gå ud og kigge fremad. Lad os kigge fremad. Lad os få et samarbejde i gang i forskellige kommuner rundt omkring. Og du har selv nævnt Serosofik her, og der har det jo også været en lille smule uklart, hvad jeres strategi har været af jer til i Siumut. Altså, du går ind og kalder det et glaskastel, og så siger Peter Davidsen og Gette Matthäusen tilbage, at det skal du ikke sige. Og så kommer de alligevel ud og melder at sige til noget tilsyn med Martha Lund Olsen, bakker stadig op om det. Jeg har lidt svært ved at finde linjen i den strategi, I har lagt der. Jeg synes, Nikolaj Nissen, han har forklaret det højt og tydeligt på dansk, hvis ikke også, hvordan overledes det hele hænger sammen. Og igen, jeg kan gentage mig selv. For mig at se, der er stadig for mange løse ender. Jeg synes, det er godt, at de forskellige kommuner kommer ind med nogle planer og visioner og det hele. Det er fint, men det er også godt, at hvis de lige kigger og sætter sig ved bordet og kigger, hvordan overledes er virkeligheden i hele det her billede. Godt, tak. Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Ja, det vi kan levere fra Inuit Ataqatigiit i alle kommuner, det er, at vi står sammen. Det er, at vi har klart og tydeligt meldt ud, hvad vi mener om tingene. Det er, at vi ikke har slinger i valsen i forhold til, hvad der sker internt i partiet. I hvert fald ikke lige så meget som nogle andre partier. Og det er noget af det, der er helt nødvendigt for at sikre en stabil og tryg udvikling i alle kommuner. Alle kommuner skal netop kunne levere de her fremsynede visioner for, hvad man vil. Det er vi også nødt til at kunne gøre på landsplan. Så den kritik, der er kommet fra nogle steder i Siumut, den synes jeg faktisk er ret skadelig for vores lands udvikling. Fordi her havde vi netop et projekt, hvor man stod sammen i kommunalbestyrelsen om at have en vision for noget, man gerne vil udvikle. Det er i projektfasen, der skal tales om detaljerne, men at man så går ud og ryster det hele sådan på den måde, så investorerne står, hvad vil man egentlig, det er rigtig usundt for vores lands udvikling. Kim Kielsen, den får vi lige over til dig. Ja, jeg synes, du risikerer vel at skade projektet ved at gå ud på den her måde. Du kunne jo også bare lade være med at sige noget. Jeg synes ikke, jeg har skadet det projekt noget. Jeg synes bare, at det er at gå hen og sige, der er også noget, der hedder fakta. Hvis de kan komme ind direkte til mig og sige, om 13 år, der vil vi gerne have, at der skal være 30.000 mennesker her. Okay, 30.000 mennesker. Der er ud af de 30.000. Hvis de halvdelen det er børn, så er det 6.500 tilbage. Ud af de 6.500, der vil jeg gerne have jobs til dem. Hvis det var så let, så var der jo også en mini-Alcoa. Og, ja, men igen stadigvæk, og det er det, de kommer til valg med. Smelter. Og samtidig så siger det skal være en veluddannet person, der skal komme, der har forstand på sådan nogle forskellige projekter. Så jeg synes, det er vigtigt, at man har en vinhandler, der går ind og så laver det der projekt. Jamen, han har nu lavet meget. Ja, men vi kan også gå ind og kigge sådan, hvordan og hvorledes. Men Sten Lynge, er der sødt? Sige fra Ataqatigiits side, at vi bliver lidt taget som gidsler i den her sag. Man skal have vision som kommune, men vi tror ikke helt på den her, uden at inddrage hele landsøkonomien i det her projekt, fordi det kan man ikke komme udenom. Det er urealistisk, at man siger, at vi kan gennemføre det her uden selvstyre. Det er at stikke blå i øjnene på folk. Ja, godt. Randi Vestergaard Evalsen, Demokraterne. Ja, jeg vil gerne sige, at der er jo flere, der har været ude at kritisere eller sagt noget om det her område. Selv finansministeren fra IA har også været ude at sige det, så hele tiden at skal skyde på hinanden, det synes jeg er meget skadeligt her. Men det er vigtigt, vil jeg sige, som formand for Demokraterne, at hver kommune har en vision, at hver by har en vision. Det er vigtigt for borgerne, at de kan se, hvad sker der om 30 år. Det er derfor, det er så vigtigt for os at tænke langsigtet. Jeg er enig med Kim og så Sten i, at der er måske nogle ting i det, vi lige skal have kigget igennem igen, men jeg mener, at vi skal støtte op om det her. Tak for det. Det bliver sidste ord herfra. Tak fordi I var med. Og så kan jeg også sige tak til jer derude. Og i morgen, der er vi tilbage klokken 20 med valgudsendelse. Og på KNR2, der kan I se den simultantolkede til dansk. Ellers ønsker jeg jer selvfølgelig alle et godt valg, og husk at stemme. Tak for i aften.